Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at det angreb, som vi ser lige nu fra EU på vores velfærdssamfund, det spænder over rigtig mange forskellige dele af vores velfærdssamfund. Jeg har forstået fra det fjerne Strasbourg, at I har diskuteret børnecheck hele den sidste uge. Lad det være sagt med det samme, hvis nu bare det bare var børnechecken. Altså, hvis nu at børnechecken var et isoleret lille problem, der alene handlede om børnecheck, så synes jeg ikke, vi skulle bruge så mange kræfter på at diskutere det. Fordi så fred være med det. Men det er jo ikke et lille isoleret problem. Faktisk så afspejler det, at EU mener, at de skal bestemme, hvem vi betaler børnecheck til, rigtig meget mere end bare børnechecken. Det vil sige, at man kan sige, at vores sociale ydelser, altså de ydelser, vi betaler til dem, der fx er arbejdsløse eller studerende, der kommer et pres på det. Der kommer et rent pengemæssigt pres på det, og der kommer et demokratisk pres på det. For det er svært at opretholde legitimiteten af de her ydelser, når Folketinget ikke har magten over, hvem der bestemmer det, eller får pengene. Når vi ikke kan sige, at vi som borgere kan pege på nogle politikere, der bestemmer, hvordan reglerne skal være, så er det svært at opretholde legitimiteten. Fordi nu bliver det det her store EU-system, der pludselig skal til at bestemme, hvordan det skal være. Det er den ene del af vores velfærdssamfund, der er under pres. Men der er også en anden del. Det er alle opgaverne. Alle de services, som vi modtager som borgere, det er alt fra, at vi kan køre i tog, til vi kan blive behandlet på hospitalet, til vi kan få hjemmepleje af de ældre. Det jeg oplever, det er, at folk virkelig godt kan forstå det. Altså, modstand mod EU, kritikken af EU, er jo noget, der falder fuldstændig naturligt tråd med, hvad de snakker om hen over middagsbordet derhjemme, hvad de snakker om i kantinen, i skolen eller på arbejdspladsen. Altså, frustrationerne over EU ligger virkelig dybt, og dem kan man meget hurtigt prikke til. Og det kan man så også se, når de så stiller spørgsmål. Jeg har haft en tur rundt på nogle gymnasier sammen med Jeppe Kofod, hvor at eleverne var meget sådan, Jeppe, kan du ikke se det problem, der er med social dumping? Og så kom han med sådan et langt sådan svar om, at men der var jo også lidt, men nu var der jo ikke, og vi måtte jo også, og sådan noget. Hvor de bare sådan, men altså, min far er blevet fyret, fordi der er kommet en anden, der arbejder til halv pris, Jeppe. Er det ikke et problem? Nå jo, det kunne han jo ikke rigtigt. Og man kan sige, på den måde oplever folk jo faktisk i hverdagen de problemer, som vi snakker om, der kommer fra EU. Men det her er ikke et spørgsmål om den enkelte østeuropæer, der kommer til Danmark og arbejder. Og det tror jeg, vi alle sammen er enige om. Jeg synes, det er vigtigt, at vi husker at sige det. Det her er ikke en kritik af den enkelte, der kommer til Danmark og arbejder. Det her er en kritik af systemet og de systemproblemer, der er.